Halløjsas! Vi kære og velkommen endnu en gang ind i Bilderbåd, hvor der skal bare bygges mega fed båd! Og jeg har tænkt mig at gøre det helt alene. Jeg gider ikke have Magnus med, han er så dårlig til at bygge båd. Så... hej Magnus. Hej. Magnus, hvor lang tid har du stået her, Magnus? Nå, jeg vil selvfølgelig rigtig gerne bygge båd med Magnus, fordi han er mega awesome til at bygge en båd. Sidste gang. Jeg kan faktisk godt tillade mig at være lidt fræk, for i går havde jeg fødselsdag, så jeg har fået min gave af ham nu. Bortset fra, at vi optager det her inden min fødselsdag. Det var måske lidt dumt svig. Nå, men venner, prøv at høre. Sidste gang, Magnus, vi byggede Bilderbåd, hvor jeg var vant og vildt og voldsomt i forhold til at bygge den fedeste båd. Ej, tige stille. Så spurgte vi jo om... om vi skulle prøve at bygge en båd sammen. Og det var der ikke tusindvis, men nogen, der synes. Så det gør vi i dag. Vi bygger en båd sammen, Magnus. Og jeg har 326 guld. Hvor har jeg fået alt det guld fra? Det kan jeg da ikke huske. Lad os lige se, hvad kan jeg købe for det? Jeg kan ikke købe sådan en. Det kunne altså fedt at få sådan en der. Det kan godt være, at jeg købte noget guld sidste gang for at kunne købe. Det kan jeg ikke huske, da jeg streamede. Sikkert. Og jeg kan få balloner og... Nej, du skal købe balloner, det spiller penge. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg har købt et episk chest. Jeg har købt episke chests. Dem kan jeg købe en til af, tror jeg faktisk. Jeg får en del, Magnus. Ja, godt. Også noget, som jeg ikke skal bruge til noget. Men vi skal bygge en båd i dag. Og den skal være sindssygt... Ej, jeg får godt nok meget stof, det kan jeg godt fortælle. Det er helt sindssygt. Jeg kan købe en til. Sådan der. Bye. Bingo. Det bliver en ordentlig skude, vi skal have. Yes. Og det er, man må sige, at i forhold til dengang for lang tid siden, vi spillede det, hvor vi lavede en del videoer, og vi hyggede os rigtig meget med det, så er der altså kommet virkelig meget nyt på banerne. Så der er nye farer. Lad os lige, Magnus, lad os lige tjekke ud, hvor der er hvilken vej. Jeg har fået en eller anden mærkelig ting. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Du bygger bunden. Skal ikke mere. Lad os lige se, hvad vej vi sejler. Vi sejler den vej. Vi kan bare bygge herude, kan vi? Kan vi ikke bare bygge herude? Jo, vi skal bare bygge i midten. Der er mindre chance for, at vi rammer den derovre. Ja, jeg skal lige se, hvad jeg har. Jeg slap af. Jeg har mange af dem her, man. Det var evigt. De er også gode, dem her. Og jeg har også en kanon. Og jeg har sådan en, der kan skubbe ting væk. Jeg har mange ting. Jeg har mange fede ting, Magnus. Det kan jeg godt sige dig. Ja, du bygger bunden. Hvor stort et skib skal vi have? Jeg tænker, at det ikke er nødvendigt, at det skal være verdens største skib. Altså, bare sådan hertil eller sådan noget. De er rigtig gode. Det er sådan nogle rustfri stålting, og jeg har 23 af dem, så vi kan lave... Okay. Du laver bunden af dem så. 4 i bredden, og så 6 i længden på dem her. Det bliver inderkernen. Det bliver herinde, vi skal ligesom have vores... Det er der, vi sidder. Det er der, vi skal sidde inde, fordi de er rimelig stærke, dem her. Men jeg tænker, at vi får bygget noget på båden, og så vender vi tilbage lige om lidt. Yep. Oh. Tilbage igen. Vi er fuld sving med at bygge vores båd. Den bliver mega awesome, ikke også, Magnus? Ja. Eller den bliver ikke særlig køn, vil jeg så sige. Det lykkedes os, og måske at få lavet... Vi er måske i gang med at lave verdens grimmeste båd. Prøv lige at se en gang. Men der kan vi sidde inde og styre. Og så har jeg lavet et stort trædæk her om bagved. Hvor mange har jeg tilbage af dem her? 4 klodser. Og Magnus har lavet sådan nogle mærkelige nogle ude på siden. Det er helt med vilje. Det er fordi, at det får... så vælter vi ikke så nemt, siger han. Jamen, så tænker jeg, at hvis man bliver skudt sådan ude på siden af, så kan man ikke bare vælte over, jo. Nej, men det kan du selvfølgelig have fuldstændig ret i. Det kan da sagtens give ingen mening, men det er fint. Det er fint. Det er faktisk okay. Jeg har simpelthen så mange klodser nu. Vi kunne bygge en kæmpe båd, hvis det var, men det har vi ikke tid til i dag. Vi har ikke tid til at bygge en stor båd i dag. Sådan der. Vi bygger lige lidt ekstra på her. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg tænker, skal vi sætte vores kanon her omme bagved? Vil det være godt, tænker du? Det tænker jeg, det vil. Ja, det tror jeg ikke er lidt ødelagt. Trædækket er nu lidt ødelagt. Jeg skal lige se en gang, hvor har vi kanonen. Kanonen har vi her. Bum, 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 bum. Er det ikke bare flot vores smukke båd her? Den er mega awesome. Sådan der. Jeg skal lige se, hvad det er for noget, for jeg fik noget... Jeg ved ikke lige, hvad det er. Det er lamper, Magnus. Jeg har fået fede lamper.
Nice. Nice, nice. Og nu har vi lys på båden. Hold da op. Det må man sige. Der er i hvert fald rimelig meget lys på båden lige nu. Nej, den skal ikke være der. Men vi bygger videre. Og så vender vi tilbage, når vi er klar til at søsætte vores gode skib. Lige om et øjeblik. Så er vi klar igen. Eller, vi skal klar. Vi på patrulje? Nu er båden færdig. Vi har fået sat den her mega awesome boksehandske ud foran. Vi har lamper ovenpå, vi har fakler, vi har kanon, og ja, altså, vi har brugt næsten alle. Vi har brugt næsten alle. Sådan der. Næsten alle vores klodser. Sådan der. Yes. Sådan der. Are you ready? I am so ready. Lad os bare du skyde båden. Du får til at klikke. Så skal jeg lige have fjernet den der. Jeg klikker. 3, 2, 1, go! Sådan der. Så kom der vand. Yes. Og nu må vi se, hvordan vores mega sindssyge båd klarer sig. Hvorfor kan den ikke komme ordentligt ud, altså? Møgbåd. Møgbåd. Allerede har vi et lille problem. Boks! Boks! Nej, Magnus. Nej. Det går godt. Så vi ikke tige stille. Det var ikke meningen, vi skulle sejle med siden til. Det var meningen, vi skulle sejle sådan så... Men jeg kan da styre den der. Jeg kan da prøve i hvert fald. Kan jeg skyde på noget her? Jeg ved det ikke. Kan den det? Det kan den godt. Okay, jeg ramte så ingenting, men den kan så godt skyde. Så er vi ved at ramme noget. Ja, og så bliver vi rettet lidt op, og det er faktisk ok. Nej, Igor, du må ikke være med. Det her, det er... Så har vi allerede mistet boksebolden. Det er super fedt. Det må da skrald. Sådan der. Jeg tog lige den der. Den kunne være blevet en trussel for os. Hvordan står det til? Har vi mistet noget? Det står rigtig godt til. Jamen, det er også en awesome fed båd. Ja, bortset fra, at vi sejler sidelæns. Det var ikke med i planen. Jamen, vi har ikke mistet noget. Så det er jo fint. Okay. Nogle gange så rammer man bare ingenting med den her kanon her. Det må man bare sige. Sådan der. Kan vi skyde med kanonen igen? Det kunne jeg godt tænke mig lige at vide. Jeg tror, jeg skal lidt tættere på, før jeg skyder. Okay, jeg kan ikke ramme noget. Hvorfor skyder den ikke nogen af der? Skal man skyde længere væk? Jeg skal se at blive kanonmester. Der mistede vi noget. Der mistede vi noget. Det var ikke så godt. Vi er på den. Vi mistede to ting. Okay, vi er tre. På. Tre? Rip. Rip. Men det er de der støttetingster, der går i stykker. Jo, men de var meningen. De var gode, og hvis vi nu, så vi ikke vælter. Ja, sådan der. Altså, der tog vi lige en der med kanonen. Sagde de var gode til alt. Til at smadre tingene, hvis du går sidelæns. Jeg kunne godt tænke mig, at min kanon lavede lidt hurtigere. Okay, prøv at se fronten. Ja, men der er sket noget skade, men vi er langt væk fra det jo. Vi er jo slet ikke kommet ind til kernen, og vi sidder heldigvis rimelig sikkert. Ja, det gør vi, Svig. Okay, man skal skyde lidt længere væk. Jeg skal ikke få tæt på med kanonen, for så skyder den ikke. Jeg tror, jeg har fået styr på kanonen nu. Så det er ikke så tosset. Det er vi jo på eventyr. Oh god, no. Okay, man kan ikke smadre de der store, runde kugler der. Det kan man ikke, Magnus. Det var lidt ribt og misbrugt jeres skud. De flækker bare. De der store der. Hvad blev der alle vores jernklodser? Det er også det, jeg spørger om. Det er et lille problem. De æder bare det hele. Prøv lige at se op på toppen også. Der er hul ind! Svig, der er hul! De har smadret noget glas og noget toppen. Det er godt, du står for os. Rip dig, Magnus. Hvorfor skulle jeg vælge at sidde for os? Det er fordi, du absolut altid vil styre. Det er derfor, men jeg har det fint med ikke at skulle styre. Okay. Jeg tror kun, vi rammer en krabbedims. Der kommer tsunami! Men det kan vores båd. Det er derfor, vi har de der støttetingster. Ja, det er derfor. Fordi så... jeg fik krabben! Sådan der. Jeg håber virkelig ikke, at vi når hele vejen over. Jeg tror, vi når. Ved du hvad, vi skal se, om vi ikke kan få nogle flere kanoner. Men jeg tror ikke, man kan købe dem. Ups, hvad er det her for et farligt sted? Land mine. Okay, det var den kanon. Rip kanon! Det kunne være, vi skulle sætte den op på taget. Vi skulle nok have sat kanonen op på taget. Nu skal jeg ikke styre med. Hvorfor er der så mange landminer? Ej, hvor er der mange landminer. Nej, min stol! Min stol! Ej, hvor er der... Det er der nederen. Min stol! Ej, mand. Svig!
Min stol! Ja, jeg er ligeglad med din stol. Jeg er min kanon! Min kanon, ja, Magnus! Jeg dør! Det tror jeg, vi begge to kommer til på et tidspunkt. Jeg tror faktisk ikke, vi overlever det her. Altså. Jeg er ikke død endnu, fordi jeg har den her flotte t-shirt på. Det er det. Du har en mega awesome, svig awesome t-shirt noget. Yeah. Så. Åh, nej. Det kommer bare tættere og tættere på det. Det er ikke godt, det der. Jeg synes ikke, vi kommer så langt. Jeg vidste, jeg skulle have sat en skammel også. En skammel? Jamen, du var bare stor. Jeg havde sat en Du var da bare stor. Jeg sidder og gør meget godt. Tak, fordi du spørger. Og det var en nemt område at komme igennem det her for os. Det ser ikke så nemt ud, det der. Og de grønne, de er rimelig seje. Nej. Og der er sådan nogle oppe, der skyder kanoner efter os eller noget. Ej, hvad er det for noget? Nej, det er bomber. De smider bomber efter. Hvorfor kan de ikke lide os? Vi er friendly. Okay, nu har vi ikke så meget båd tilbage, Marvin. Hvordan er jeg stadigvæk i nu? Jeg er helt tosset med det her spil, det kan jeg lige så godt sige. Jeg synes, det er vildt sjovt. Hvordan er jeg stadigvæk i live? Det kan godt være, det ikke er det mest populære Roblox-spil, men for mig er det et af de fedeste spil. Okay, det her har jeg ikke set før. Det her område tror jeg ikke, jeg har været i før. Men de skifter også nogle gange. Det er sådan et kemikalieområde. Det er ikke godt, det der. Nej, men det er derfor, man skal behandle naturen ordentligt, fordi ellers så... Ellers så sker det her for jer, når I er ude at sejle. Ja, og det er ikke godt. Det er ikke godt. Okay, det er lidt almindelig sten. Der må komme noget mere. Jeg er spændt på at se, hvor meget guld jeg får ud af det. Jeg ribber mig i svig. Hvorfor ribber dig? Hvordan fanden? Okay. Nej, jeg er død! Ej, rib dig! Magnus! Min Magnus. Jeg fik 102 guld ud af det. Okay, og nu dør jeg også. Nu dør jeg også! Ribsvig. Det der, det var eddermok med en tændst. Fik du 102 guld ud af det? Ja. Okay, jeg fik 60. Hvordan kan du få 102, og jeg får 60? Jeg kom længere. Fordi jeg ser stor op. Tror du, det er fordi, man står op? Hvis der er nogen af jer, der ved... Det er mega awesome. Men helt seriøst, hvis der er nogen af jer, der ved, fordi jeg synes nogle gange ikke, jeg får ret meget guld ud af det, og det forstår jeg ikke, for jeg kommer som regel rimelig langt. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvorfor det var, at Magnus åndsynligt fik mere guld, end jeg gjorde, så må jeg gerne skrive en kommentar. Hvis det er, I har lyst til at spille det her spil her, og måske join serveren, ligesom Igor gjorde, han kunne så ikke få lov til at være med, fordi vi var gået i gang, så er der jo en, så har jeg en VIP. Vi er inde på min VIP, og der er link til min VIP-service inde på Discorden. Som der så husk lige at join den. Ja, join Discorden. Der er en link nede i beskrivelsen til Discorden, hvis du ikke allerede er blandt de mange tusind, der er medlem. Med det, så vil jeg sige tak, fordi du havde lyst til at sejle en tur med mig, Magnus. Jamen, det var da så lidt. Og tusind tak til alle jer, der har kigget med. Jeg håber, I får en mega awesome dag, og gør min bedre ved at smadre like-knappen. Pas rigtig godt på jer selv, og så ses vi. Hej, hej! Hej, hej! Yeah!